Se hvem der ikke har dragt på længere. Healthy keto. Jeg har købt en spil. Det er noget, jeg også går op i, udover at lave mad og lave have. Så elsker jeg spil. Det er fantastisk. Der er ikke noget bedre end at sidde og spille brætspil. Medmindre, altså det er selvfølgelig lidt negativt, når man skal spille med sin kæreste. Ellers, Hey. hej. Det er lidt et Kickstarter-spil, så det vil sige, det er ikke et af de her spil, du kan købe i BogAD. Du ved, de har først lige fået Europe, altså levering på. Og de skrev til mig, fordi jeg havde egentlig fået lov til at bestille, selvom de ikke kunne levere til Europa. Det er for dumt. Så skrev de, at de nok skulle finde ud af, hvordan de lige kunne få den leveret til mig. Så det har de gjort til mig. So excited. Jeg tænker også, de har haft andre kunder fra Europa. Det hedder Flock Together. Det er et 1-5 spillers spil, hvor at man er nogle forskellige høns, som har classes, hvor man skal forsvare gården fra alle de her onde dyr. Så det er sådan et spil, hvor man skal spille sammen, hvilket jeg synes, der ikke er nok af. Jeg synes altid, man skal spille imod hinanden, og det kan godt ødelægge stemningen, hvis man har, det ved jeg ikke, tilfældigvis en kæreste, der er rigtig konkurrencemenneske. Jeg ved ikke, hvem der skulle blive stødt af det. Nej, jeg ved heller ikke, hvem du snakker om. Nej. Wyatt Chirp hedder den. Silky Chick. Han ligner, at han er ret tanky, så han kan tage nogle slag. Og det her det er sådan nogle årstider. Så er det, fordi at spillet skifter årstider. What are you doing? Ja. Ej, men det er for fedt det her. I like this a lot. Det er blevet efterår. Jeg er fucking lykkelig. Prøv at se, hvor flot det er herude. Med alle de farver og alle bladene på jorden og sådan noget. Det er den absolut bedste sæson på året. Jeg er på vej ned i kolonihaven for at låse op, så vi kan få bygget et shelter. Jeg gik faktisk op igen for at hente kameraet, bare for at vise jer, hvor flot det er herude. Altså, ain't that the most beautiful thing ever? Også bare prøv at se, hvor flot det er, det der træ der. Man kan sådan se, at det er kun den der del, der er blevet gul nu, og den anden del, den er bare ikke nu. Sådan så jeg tænkte på, og jeg ved ikke, om det er bare mig, der er mærkelig, men vi alle sammen kender duften af sådan regn, ikke? Og når man går ud, så det har regnet. God duft, frisk duft. Det er bare en rar duft. Og så er der den not so nice regnduft. Det er når du går ud og sådan, det har regnet, og det lugter bare snegl. Altså man kan sådan lugte. Alle dræbersnegle, de er kommet frem. Og det bare lugter klamt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er mærkelig. Anyways. Det er det, som vores kolonihave ser ud i efterårstiden. Lots of blade. Very many blade. Og her er vores plantede ting. Radiserne, de bliver plantet for tæt. Så de bliver til nothing, eller de bliver til det her. Det er de smalleste radiser, jeg nogensinde har set. Bolsjebeden bliver, så vidt jeg kunne forstå, heller ikke til noget. Og så har vi bladbeden, det er faktisk det eneste, der er blevet til noget. Det er en salat, ud fra hvad jeg kunne forstå. Plukker du et blad, og så æder du det. Det smager faktisk ret godt. Jeg tror, man kunne lave en bossens salat. Vi skal bare lige have plukket det, inden det bliver for koldt, og de begynder at blive dårlige. Man kan se, det er godt nok. Det er ikke engang dem. Nå. Altså, jeg ved ikke, om de skal se sådan derud, men vi skal i hvert fald plukke dem, inden det bliver mega vinter- og efterårsagtigt, og vi ikke kan spise dem længere. Alt, hvad du siger nu, kan jeg bruge imod dig. For eksempel som da Mie, hun slog mig tidligere. Det gør jeg ikke. Gjorde hun det? I liv. Som om det ikke var nok med det punkterede kagecykelhjul, Og nu skiller den. har Katja også problemer med sin Toblerone-creme. Der røg den. Jeg går hjem. Den knækkede. Ja, den ser sådan her ud nu. Det er skilt, og det er virkelig klamt. Aldrig set noget være så skilt før. Nej. Fine. Nej, jeg har min sidedel bare været tydelig hele tiden. Og vejs. Nej, jeg kan ikke bruge noget.
mangler stadig en lille smule mere størrelse. Han lavede The Gnome, der gik ud. Jeg gik, altså, det hører mig komme gående, det er nærmere mig klokken. Så stod han sådan noget. Det savner jeg en lille smule. På en eller anden måde mangler der Jeg ved godt, hvad jeg en mener. lille smule mere finesse i den her. Så der mangler noget på smagen, og det ser også på udsiden. Ja. Tak. Tak. Jeg er ikke sikker på, at jeg ved mere. Hold op. Så jeg forarbejdet sådan noget. Skal man ikke bare lave 4 snore og flette dem? Sammen med opskriften har alle deltagerne fået et Hvorfor skal I så veje? Fordi at de er bagere. systemet til deres Så er det sådan, Det bliver spændende. alting skal med. 5 rød, 6 drenge,